Nej, så kan vi sætte filmer på YouTube. Ja, så lægger vi filmer på YouTube, lige præcis her, Vilas. Så dør jeg. Men altså, I har også godt set de her film på YouTube, hvor tingene så går, hvor det så går fuldstændig galt, ikke? Skal vi se. Okay, så har vi notcasen August der. Okay, August? Ja. Er du klar? Ja. Nej, August, altså. Bare vent. Ja, vi filmer her. Så er det den næste sindssyge galning her, Er I klar? der hedder Vilas. Ja. Vent lige, Vilas. Jeg skal lige prøve. Kan du godt komme hele vejen derover, Vilas? Ja, jeg kan da prøve. Kan jeg prøve, fordi det er altså ikke så godt, hvis du ikke rammer, men altså det... Nå. Nej, er I klar? Og vi skal faktisk lige gøre sådan her, tror jeg. Er I klar? Okay, så er vi klar til den næste sindssyge galning her. Ja. Wow, sindssygt. Så mig. Wow. Hvordan føles det? Kilder det i maven? Ja. Er I klar? Ja. Åh, der er glat. Ej, jeg ved ikke, om jeg kender, hvor der er glat. Nå, lige meget. Okay. Dødsspringet. Bare lige noget. De to vanvittige brødre. For jeg tror, jeg dør nu. Ja, jeg tror også... Okay. Nej, det er vildt så stort til at starte. Ja, så. Altså, vi behøver jo ikke at gøre det igen, hvis det er. Nej, men jeg kan godt. I sætter jo livet på spil hver gang, skal I tænke på. Det er så glat. Her er det meget lettere. Her er overhovedet ikke. Okay. Ja! Sådan, nej. Vi gør det med det samme. Okay. Altså, det var sidste spring. Det er godt, drenge. Så er jeg under munden. I er sindssyge begge to. Nej, bare jeg får et Tillykke. billede. Ja, vi slukker lige her. Kan I vinke til kameraet? Det er godt. Sådan der. Fantastisk god.